6, det er mandag morgen den 28. september. Pia, hvis skal I have en kæreste? Ja. Har du haft en, Augusta? Nej, for jeg har allerede en. Nå, okay. Og Lars, jeg også. Ja, okay. Du har prøvet at få mange kærester, og ja. Nej, det har jeg ikke. Jeg har det til Liva. Man kan også godt se, at der kan også godt trige rigtig mange pigeproblemer. Det her, det vil være noget, der overhovedet ikke vil ske i en drengeverden. Det er, og som man kan se, så pigerne snakker fuldstændig videre. Der er ingen kommunikation. Vi nu siger til dig, synes du egentlig, de andre piger er dumme? Ja, det kan jeg godt forstå. Er det sådan noget, hvad med, har du drengevenner? Har du en? Hvem er det? Nej, det kan jeg godt forstå. Så vi går ned på knæ her, sådan, og så tager vi fat helt nede over roden. Og så rykker vi frem og tilbage i den helt nede ved roden i nogle stille og rolige bevægelser. Frem og tilbage, frem og tilbage. Så tager vi vores lange kæp frem, så kører vi kæppen gennem den fugtige plovfure, sådan frem og tilbage. Hey piger, hvad siger I til, hvis en dreng vil lege med Barbie-dukker? Jeg synes, det ville være underligt. Det ville være rigtig tosset, hvis han ville det, men jeg ville også tænke, okay. Hvad synes du, Naja? Jeg bare synes, det var sejt. Jamen, det er også helt i orden. Men hvad så, hvis at nu en af jer begynder at lege med biler og med alle mulige drengeting? Så jeg leger allerede med biler, jeg synes faktisk, det er ret sjovt. Det synes jeg også. Men det her er altså en alt for slusket opdækning. Prøv engang at se, de dækker nærmest ikke op i venstre side. Slet ikke godt nok. Kan godt forstå, at Målmand Ditzelgaard skælder ud dernede. Han er ikke tilfreds og forsøger at få tingene under kontrol. Han ved godt, at gæsterne fra Schweiz vil straffe dem for det her rod. Og så kan det godt gå hen og blive en lang aften. Peter, er det kvindeligt at være politimand, eller er det mandligt at være politimand? Kan man godt svare på begge dele, eller skal man sige? Ja, du kan godt svare begge dele. Så vil jeg sige begge dele. Okay. Jeg skal jo fortælle en hemmelighed. Der er slet ingen forskel på mænd og kvinder. Det tror jeg nok, der er. Altså mænd, de har jo for eksempel en tisse. Jamen, det er jo ikke det, jeg snakker om. Jo, de har skæg. Det er ikke det, jeg snakker om. Hvad er det så? Hvis du bliver arbejdsløs, så er der ingen forskel. Hvad mener du? Så er der fuld ligestilling. Spørgsmål. Kan du godt stå i et køkken? Og vil du gerne stå i et køkken? Altså, fordi du er jo kvinde. Ja, jeg kan ikke så godt lave mad, men... Det kan jeg svare på. Det kan hun ikke. Men...